nu til vejrudsigten. Jeg står hernede på Ærø Strand, og det blæser af helvede til. Der er stadigvæk sne, men noget af det er smeltet. Byerne er store, og der er ikke særlig mere mange mennesker herude. Hvordan bliver vejret i morgen? Jeg tror, det bliver nogenlunde det samme, men altså... Ja. Iskoldt. Ja. Og efter vejret er vi nu parat med dagens øvrige nyhedsudsendelser. Her har vi Gammel Hansen, som har givet alle børn fri fra skole. Ja, goddag, det er mig. Gammel Hansen. Hvilken by har du givet alle børnene fri fra skole i? Ja, det har jeg gjort i Gammeleo. Det er verdens dejligste sted at bo. Ja. Hvor mange skoler er der i Gammeleo? Der er den dejligste skole, Sjælleskolen, som vi elsker. Hvorfor har du givet børnene fri fra skole? Fordi børn skal bare spise slik hele dagen. Hvad forventer du at få ud af at give børn fri fra skole? Dejlige, tykke børn. Tak. Skræmmende. Det næste indslag handler om dagens hundetrik. Her har vi dagens hundetip. Sit, dæk, rul. Dæk til fint. Få dem til at sætte sig først, og så skal de rulle rundt. Dæk dig. Sit, læg dig. Dæk dig. Og det var dagens hundetip. Og efter dette mundre indslag stiller man nu om til sporten. I dag har HEI Basket U21 for første gang i klubbens historie vundet over Åbyhøj. Og vi har en af, det var U12. Vi har en af stjernespillerne hos os i studiet i dag, Hanna Angel Korso. Hanna, hvordan var det at vinde over Åbyhøj? Det var rigtig sjovt, for det er jo første gang, vi nogensinde har vundet over dem. Det var storslået. Hvor mange mål lavede du i finalen? Næsten alle. Det er fantastisk. Det siges, at du er et ung talent på vej mod landsholdet. Regner du med ligesom at kåre denne sæson med et plads på det danske landshold? Ja, selvfølgelig. Hvorfor ikke? Det lyder rigtig godt. Det ser vi frem til. Og held og lykke med kampene fremover. Tak. Her er det dagens påskedekoration. Der er små påskeæg, fugle i lyserød, sommerfugle, blomster, store påskeæg, flere sommerfugle, og så en rigtig flot gren. I morgen skal vi ud og besøge en familie i Aalborg, som også har en meget flot en. Der kan du se billeder af lige om lidt. Og efter dette fantastiske indslag er til avisen slut for i dag. Det er EO Nyheder vender tilbage i morgen. God aften.